Hej, så er der snart kun en uge til, at WWDC går i luften, og for nylig, jeg tror faktisk det var i går, der kom den nye WWDC-app ud fra Apple selvfølgelig. Det er jo selvfølgelig en opdatering af den eksisterende app, men den her app, den kan fortælle os lidt om, hvad der skal komme til at ske på WWDC, så jeg har tænkt mig lige at gennemgå den sammen med dig og give dig mit bud på, hvad jeg tror, der kommer til at ske på WWDC. Her er appen altså. Og nede i bunden, der har vi sådan en tab-bjælke, hvor vi til venstre, der har vi vores schedule, og så er der maps, der kan vi se de forskellige bygninger. Og det er en stort set kun interesse, hvis det er sådan, man er til stede derovre i San Francisco. Så er der news, der kommer sådan nogle små ting i løbet af ugen. De beskriver derinde, og der er også en galleries, hvor de viser billeder fra nogle events, de har holdt osv. Og over til højre i videos, der kan man så se de forskellige videoer efterhånden, som de bliver lagt ud til, man kan se videoerne. Sådan har det været de andre år. I år, der siger de vil livestreame det. Det kommer sikkert også som video. Men herinde, der kan man i hvert fald på nuværende tidspunkt se de videoer, der er fra forrige år. Ser du? Det første, hvis vi lige kigger på de her sessions, som Apple har annonceret, at de vil komme med, jamen, så vil du kunne se, at der er sådan en masse sjove ord. For eksempel, der står secrecy er lige med sworn to, kidding, you gotta be, words alone cannot describe this one, osv. Det er jo selvfølgelig alle de sessions, som er hemmelige, fordi de dækker over noget information, som de først fortæller til den offentlige keynote, og derfor så kan de ikke offentliggøre endnu, hvad de her sessions de kommer til at handle om. Fordi det var meget fedt, hvis man lige kunne gå ind og se her, hvad det er for noget Apple, de har tænkt sig at annoncere på keynoten. Men det gør de altså ikke. Og ligesom de andre år, så er der altså er der en hel stribe sessions herinde, og i år er der faktisk endnu flere. Og det er jo super fedt, fordi det tyder jo på, at der kommer rigtig meget information på den her keynote. Hvis jeg tager en af dem her, hvor vi ikke får noget som helst at vide om det, der kan vi se, at det er i App Frameworks, og overskriften hedder Can't Tell You Yet, Shh, og To Be Announced osv. Og det foregår, hvis man bladrer længere ned, der kan man så se, hvor det foregår inde i Moscone Center. Men det er så nok mest interessant, for hvis man nu er der, naturligvis. Men umiddelbart, når man lige kigger på den her app her, så lægger man mærke til en ting, og det er, at den er kommet i den her mørke farve. Og det er der nogen, der gætter på, betyder, at vi får en dark mode på iPhone. Og det tror jeg overhovedet ikke en disse på. Jeg tror, det skyldes, at Xcode, udviklingsværktøjet, det får en ny overhaul, hvis man kan sige det sådan, at det simpelthen bliver strammet op og får et helt nyt design, et helt nyt udseende. Formentlig også en masse fede værktøjer. Og hvorfor tror jeg så det? Jo, det gør jeg, fordi hvis man kigger på invitationen, som Apple de sendte ud, jamen så man også der, at den består af det her mørke skema. Så hvor nogen har tolket, at det står for, at vi formentlig får dark mode på iPhone som noget helt vildt fantastisk, fordi nu kommer de med OLED, OLED, skærme, påstås der, det kan man så spare strøm ved, og så videre. Ja, så tror jeg altså mere, at det henvender sig til udviklingsværktøjet. Heroppe til venstre i skærmen, der kan man sætte et filter på. Og her kan man vælge mellem de forskellige ting, man vil se noget for. Og det kan man jo bruge til at få en identifikation af, hvor Apple ligger sit fokus. Labs, hvis man kun vil se labs, så får man sindssygt mange events. Der er langt flere labs, end der er sessions. Og det er helt normalt til WWDC. Et lab, det er simpelthen et specielt lille lokale, hvor man kan komme ind med sin computer. Så står der nogle af Apples folk til stede der så kan hjælpe dig med et problem, du eventuelt har. Altså det er sådan, kan man sige, som det ligger i ordene, et laboratorie. Et sted, hvor vi kan eksperimentere og forsøge med forskellige ting. Og der kan man altså få noget hjælp. Så for os, der sidder herhjemme, der er det ikke så interessant. Der er det altså de her sessions, der er interessante. Så er der de forskellige platforme. Og nede i bunden kan man så se inden for de forskellige områder. Og hvis vi prøver at kigge på det, så kan vi jo så se helt banalt at sige, er OS 10 det interessante i år? Så prøver jeg at filtrere på OS 10. Og så kan jeg jo bare tælle og se, hvor mange sessions er der egentlig lavet til OS 10 specifikt, og hvor mange af dem er de her specielle nogen. Og læg lige mærke til, der er selvfølgelig en del,
De første 3 øverste, Keynote, Platform, State of the Union og Apple Design Awards, det er sådan nogle generelle, de går igennem på alt. Der er alligevel lidt nyt til OS 10. Secrecy lige med sworn to, kidding you gotta be, words alone cannot describe this one. Og det er forskellige områder. Den grønne, det var, hvis jeg husker rigtigt, så var det App Frameworks. Dem er der altså en hel del af. Nå, der var kun 2 selv ud til. Det kan være, at jeg er blevet farveblind. Der er faktisk også en her, der er interessant. Se her. Siri question, what is it? Og det kunne jo godt give en sådan fornemmelse af, at man sagde, hey, har Apple egentlig annonceret her nu, at der rent faktisk kommer et framework til Siri til OS 10? Altså har de kommet til at nævne det ved en fejl? Det er et godt spørgsmål. Men hvis vi kigger på, altså sådan her kan man så filtrere på de forskellige platformer, og så se, hvor meget der er til dem. Sådan generelt. Hvor meget er der til WatchOS? Er det der, vi kan forvente, at der kommer en masse nyt? Der er faktisk en hel del til WatchOS. Men det, jeg synes, der er interessant, det er sådan set ikke så meget, hvor meget der er til de enkelte. Det er mere det her med, hvor meget er nyt, altså hvor mange nyheder er det, og hvor meget er det i forhold til sidste år. Og ser du, de almindelige områder, hvis vi nu siger all sessions, all platforms her, og vi har slået det hele til hernede, så kan jeg søge her i schedule, og så skal jeg søge på det, der hedder What's New. Og hvis jeg lige gemmer tastaturet. Dem, de kalder for What's New, det er sessions på gammel teknologi, hvor de har forbedret nyheden. Og der er der i år 1, 2, 3, 4 nye ting. Hvis jeg går tilbage til sidste år og søger på What's New, så var der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Og noget af det kan så også godt være labs, gætter jeg på. What's New. Men det tyder på, at der var langt flere What's New sidste år, end det er i år. Og det vil sige, at der kommer meget mere guf, nye ting, end der kommer bare fornyelse af, hvad der er blevet forbedret af de gamle ting. Det tyder jo super godt for for keynoten mandag aften. En anden ting, hvis jeg går tilbage til filteret her, og beder om at se Developer Tools kun. Alle platforme, Sessions, Developer Tools. Så læg lige mærke til, hvor mange der er nye herinde, altså der dækker over ny teknologi i udviklingsværktøjer. 1 for words alone cannot describe it. 2, if guessing move along. 3, comment on this one, find out when. 4, all good time. 5, try to tell. 6, wait just a little longer. 7, cannot say. 8, we should talk soon. 9, her en 10, this one lige med sealed. En Siri question. 11,
12. Der er altså helt vildt meget omkring nye udviklingsværktøjer. Og det bliver blandt andet også derfor, at jeg tror på, at det her dark skin, det handler mere omkring opdateringer i Xcode, end det handler om, at der kommer en eller anden ny dark mode til iOS. Så for os udviklere, der er der altså rigtig meget guf. Men appen er jo ikke det eneste, jeg har fortalt dig i den her video. Nej, jeg vil også gerne lige vise dig den side, jeg har forberedt til selve WWDC-konferencen på BidBlog. Så hvis du lige kigger med inde på hjemmesiden et kort sekund. Jeg har selvfølgelig lavet en side dedikeret til WWDC 2016, og den hedder inde på BidBlog, bidblog.dk/WWDC-2016. Allerøverst, når du går ind på siden, så er der sådan et lille link til, hvor du kan se selve keynoten, altså mandagskeynoten i næste uge på Living Smart TV. Det er den artikel, jeg har liggende herinde. Så jeg lige klikker der, så kommer du til den. Og herinde, der er der over til højre et direkte link til, hvor vi sender vores livestream på Living Smart TV. Men jeg skifter også videoen her, som er sådan en lille introvideo på nuværende tidspunkt, ud med livestreamet til Living Smart TV. Nede i bunden af den her side her, der vil den her chatbox, den vil gå live, når der er sådan, vi går i gang med at sende. Og her kan du så stille spørgsmål til mig undervejs, hvis det er sådan, at du gerne vil spørge mig om noget, mens vi sender på Living Smart TV. Så når du skal finde livestreamet, så skal jeg nok sørge for, at du kan finde det den her vej rundt. Hvis jeg lige går tilbage en gang. Så hernede under, lige nu, der ligger der de enkelte historier, vlogs osv., som jeg har udgivet i forbindelse med WWDC. Og de historier og vlogs, jeg kommer til at lave i løbet af ugen, de dukker selvfølgelig også op herinde på siden. Så herovre til højre, der har jeg sådan blevet inviteret til live events box lige nu. Og det har jeg, fordi at Apple har lovet, at de vil livestreame nogle af de her events. Tidligere har de kun gjort det, at de har optaget dem på video, og så i løbet af 24 timer, 26 timer eller deromkring, der bliver det så tilgængeligt i appen, og så kan man så se dem der. Men i år har de altså skrevet inde på Apple, at de vil livestreame dem. Og hvilke events det bliver, eller hvilke sessions det bliver på WWDC, som de livestreamer, og hvordan det kommer til at fungere osv., det ved jeg intet om. Det har Apple intet fortalt om endnu. Det kan være, at det bliver tilgængeligt i appen, det kan være, at det kommer tilgængeligt på hjemmesiden, det kan være, at alle sessions bliver der, det kan være, at det kun er nogen session, der bliver streamet. Det kan være, at det kun må ses af dem, der har et udviklerabonnement, det kan være, at det må ses af alle. Jeg ved det simpelthen ikke, Apple har ikke offentliggjort det endnu. Men lige så snart jeg ved, om det kan lade sig gøre, og hvad det er for nogle sessions, og hvordan det kommer til at være, så har jeg tænkt mig at vælge nogle forskellige af de her sessions, som jeg vil følge med i live, mens de bliver streamet, og dem vil jeg invitere jer med til, således at vi laver sådan en lille live-event, hvor vi kan diskutere, hvad der foregår undervejs, frem og tilbage, i henhold til de informationer, som Apple de giver os på de her sessions. Hvilke sessions det er, som sagt, hvornår det kommer til at være, osv., det aner jeg ikke noget om endnu. Men du kan gøre det, at du skriver din e-mailadresse her i feltet, og så bliver du lagt på min mailliste, og lige så snart, at jeg har et overblik over, hvad det er, jeg overhovedet kan streame videre, hvis jeg kan streame noget videre. Nu kommer der lige en MyTasker eller et eller andet ude på vejen, der larmer. Sådan er det. Men lige så snart jeg har overblikket, så sender jeg invitationer ud til jer alle sammen, der er på den her mailliste. Så hold da kæft, det larmer. Den tager vi lige igen. Lige så snart, at jeg har overblikket over, hvad der kan lade sig gøre på de såkaldte live streaming sessions, som Apple har tænkt sig at holde, så skriver jeg invitationer ud til alle jer, der er på maillisten. Så hvis ikke du allerede har smidt din mailadresse på, eller mail til maillisten, så tag lige at gøre det. Så er du med undervejs. Så har jeg også tidligere nævnt, at der kommer push-notifikationer. Og det kommer til at foregå på den måde, at der hernede i hjørnet af siden bliver et lille ikon, du kan klikke på. Og så kan du på den måde sige, ja tak, jeg vil gerne modtage push-notifikationer. Den funktion, den regner jeg med, jeg har på banen til siden her i løbet af starten af den kommende uge. Når du ser det her, jeg viser dig nu, så er det formentlig mandag den 6. juni. Og det betyder, at der er kun en uge til WWDC. Og jeg tror som sagt, det bliver vanvittigt fedt.
Der er masser af softwareopdateringer for os, der interesserer os for software, men jeg tror altså også, der kommer noget hardwareopdatering. Det er lidt sært, at de inviterer til det her store event, der starter i Bill Graham Civic Auditorium, uden der kommer et eller andet ekstraordinært. Så følg med. Om ikke andet, så ses vi om en uge til live event på Living Smart TV, og så en rigtig, rigtig fed WWDC uge. Hej herfra.